Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inden for Cassiopeia. Ja, vi fik lavet det her i sidste episode, blandt andet. Vi fik også lavet Portaløen, men vi skal til at i gang med farmen hernede. Så det vi skal have gjort, det er at vi skal have bygget nogle af de farme, som skal være hernede. Jeg kan lige gå over de farme, som vi skal have. Vi skal have pumpkin og melon. Vi skal have sugarcane, wheat, carrots, potatoes, cactus. Hvad er der ellers? Det ved jeg ikke. Lad os lige prøve at smutte herop. Lad mig se. Hvor har vi? Vi har dem herinde. Okay. Seeds, potato, carrot. Nu har vi også cacao bønner. Vi har pumpkin. Sugarcane har vi sagt. Pumpkin, ja, yeah, sugarcane. Men det var der ikke. Jo, der er sugarcane her. Vi har ikke nogen meloner, men dem har vi i spawn. Ja, det er i hvert fald hvad vi skal have lavet dernede. Og jeg skal lige have sagt nogle ting, inden vi sådan rigtig begynder. Den første ting, det er, at jeg har ikke spillet så meget ind på Cassiopeia her på det sidste. Og det er der simpelthen en årsag til. Og det er simpelthen fordi, at Nico og Mathias, de gik i gang med en Enderman farm. Jeg tænkte, at jeg ville gå ned og tjekke til den, sådan lige se, hvordan de klarede den, og sådan de sad og så streamede sådan. Så ja. Åh, rip. Men ja, de sad og streamede, mens de byggede en Enderman farm, tror jeg nok. Og det der så skete, det var, at jeg løb ud over kanten i end med alle mine diamond tools, med alt mit diamond gear. Ja, jeg lavede noget nyt gear, jeg lavede noget nye tools, og sådan så løb jeg over til guldfarmen i Nether. Og der stod jeg AFK en halv time med alle mine ting på mig. Da jeg kom tilbage, så fandt jeg ud af, at jeg døde af en magma cube, og alle mine ting, det var despawnet. Så jeg har nok mistet omkring en stack diamonds på under en time. Det var sådan lidt trist, og jeg gad ikke rigtigt. Det var sådan svært at starte op igen, fordi jeg havde ikke en diamanter tilbage, og ja, det var svært. Der er nu gået, jeg tror det er en uges tid eller sådan noget. Jeg har fået nogle diamonds igen. Jeg har fået tools. Jeg gider ikke at lave, jeg går hele tiden ind i chat, når jeg skal vise mit inventory. Jeg gad ikke at lave diamonds gear igen, fordi at ja, det har jeg ikke taget mig sammen til. Shit. Men jeg har dog featherfalling EV på dem her. Jeg har dog enchanted det. Vi kan lige gå overall silk touch på den her. Efficiency 4. Sharpness 3. Firespec 2. Knockback 2. Fortune 3. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gad her på den. Den fik jeg bare. Efficiency 4. Og efficiency 3 på den der. Så lidt af hvert heroppe. Der er noget protection og sådan lidt. Og så featherfalling på dem der. Så jeg kører lige så stille op igen. Men det er nu også lidt svært for mig at finde projekter og sådan noget. Jeg føler, at jeg er gået lidt død. Men det er ikke en særlig god tanke at have, når man spiller herinde. Det synes jeg ikke. Så vi bliver til at køre videre og få lysten tilbage igen. Eller jeg gør. Jeg bliver i hvert fald nødt til at få lysten tilbage igen. Ja, sådan der. Så det skal jeg have gjort. Og vi skal have bygget en farm hernede. Så ja. Lille sidste ting, det var, at den her video, den kommer ud lidt sent. Der er 4-5 dage mellemrum siden den sidste episode, eller ikke sidste episode, den sidste video. Og det er simpelthen fordi, at hele weekenden, der har jeg haft min kæreste på besøg, så jeg ikke rigtig haft tid til at optage eller noget, lave videoer. Men nu skal vi i gang igen, så jeg skal lige have noget mad. Mad. Ja. Skal vi lige hurtigt gøre sådan her. Ups. Okay, det her det er måske. Okay, jeg tror bare at ja. Vi ses i næste klip. Okay, vi løber nu rundt over i Dark Oak Forest. Og det er simpelthen fordi at jeg skal have bygget en fin farm jo. Og der skal jeg bruge noget træ. Og jeg har tænkt mig at bruge Dark Oak, så vi skal have fældet noget af det her. Og jeg tænker lidt på at lave en timelapse, så
Der kommer noget fedt musik og sådan, så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Læn jer tilbage i stolene og se med. Okay, vi har nu været ude og ja, vi har været ude og hugge nogle træer, og vi har fået, ja, vi har fået 4,5 stacks, cirka. Og det er i hvert fald mere end nok til at bygge en farm. Det ville være rart, hvis det lige var dag, men det er det desværre ikke. Så vi må vel gå i gang med det her om natten. Kom så, sådan der. Okay, først så, lad mig lige se, hvordan skal vi gøre det her. Vi tager i hvert fald det her og laver om til pinde. Og så gør vi det sådan her. Der er allerede halvanden stack. Okay, så gør vi lige det, at vi tager to af dem der. Og okay, her der burde der i hvert fald komme. Ja, der er i hvert fald mere end nok. Så kan vi lige kræsten ind i her. Yes, og lad mig se, hvad skal designet ellers være? Vi har i hvert fald noget fence. Nu har jeg desværre ikke sagt designet til jer, hvordan jeg nogenlunde vil gå med det. Lad mig se. Stone slab. Det er faktisk sværere end jeg troede det her, at finde design. Det kunne jeg godt gå med faktisk. Men så skal vi ned i end og have noget af det, eller vi skal brænde noget af det der. Det kommer nok til at tage lidt tid, og jeg gider heller ikke at bruge mit kul på det på den måde. Okay, jeg har en idé. Okay, nu skal I høre, hvad vi gør. Det vi gør, det er, at vi tager til Nether, og så tager vi alt vores netherrack. Vi har nogle furnaces, vi har nogle buckets, og så tager vi til Nether, og vi går ned til bunden, hvor der er masser af lava. Og så sætter vi nogle furnaces op og brænder alt det her, mens vi skaffer mere netherrack. Så det må være vejen frem. Det tager måske lidt tid, til gengæld så er det bedre end at vi finder et fortress og alt muligt. String farm virker nogenlunde. Der er nogen der har sat, okay, godt, den ikke står lige i midten. Jeg har som sagt ikke været på i et stykke tid. Det her, det er lidt nyt. Nu ser vi lige sådan her. Bum. Sådan der. Ja, det er fint nok. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan finde rundt her. Bisse. Okay. Der er der sket en del herinde. Wow. Nether Fortress. Ha, selvfølgelig. Jeg tror bare, at vi løber hernede i stedet for. Det er i hvert fald, hvad jeg kender. Okay. Så skal vi ikke lige se, om vi kan finde vejen ned. Okay. Der var i hvert fald en vej ned. Det er måske bare en farlig vej ned. Jeg tror, jeg vender tilbage, når jeg er nogenlunde nede ved, ved bunden af Nether. Okay, jeg tror, jeg har fundet en vej, som vi kan komme ned til bunden. Ja, vi er nede ved bunden nu. Okay, godt. Så skal vi ikke få sat nogle furnaces op her. Og så smidt noget af det her ind. Jeg skal lige skrue lidt ned. Hov. Sådan der. Okay, sådan der. Og så smider vi ellers bare, jeg tror det var det,
samler noget lava. Giv mig al lavaen. Goody. Og vi smider noget af det her ind. Jeg ved ikke, hvor lang tid sådan en lava bucket den brænder. Jeg har aldrig nogensinde brugt lava bucket hov. På den her måde i hvert fald. Nu prøver vi at smide det ind, og så se, om det, det virker godt. Okay, det er nu smidt ind, og vi skal egentlig bare have noget, noget netherrack. Heldigvis så er det nemt at mine, så vi skal bare mine en masse af det. Det eneste problem, der ville være, det var, hvis der lige pludselig kom en lava source ind i væggen her. Så ville vi have måske lidt problemer. Men nu prøver vi os frem. Okay, vi skal bare passe på ikke at slå til de der pigments der. Okay. Det går rimeligt. Åh, det var det der, jeg snakkede om. Kan vi gøre noget her? Sådan der. Der. Og hvor var den her lige der? Godt, så er den væk lige om lidt. Skal vi lige se til det her? Det går nok ikke særlig hurtigt. Nej, det går sgu ikke så hurtigt igen. Sådan der. Yes, jeg tror egentlig godt, vi kan tage spændende ud igen. Det brænder vel i lidt tid, det her. Men jeg tror, jeg vender tilbage, når vi har fået en masse netherbrick. Okay, vi har nu skruer lige lidt op. Vi har nu en masse af dem her. Netherbrick hedder det. Og jeg fandt faktisk ud af, at en stack netherbrick giver kun 16 netherbrick. Så det er måske ikke så smart igen i forhold til bare at mine det her. Men det er altså også en del hurtigere at mine det her. Det eneste problem, det er måske, at det tærper lidt på ressourcerne. Er det overhovedet et ord? Jeg ved det et ord, men jeg ved ikke, om jeg bruger det rigtigt. Never mind. Det tager i hvert fald lidt på ressourcerne. Og det går ret hurtigt, den her diamond pickaxe, den er væk. Så ja. Det er ret sjovt at kigge hernede fra på hele nether. Og som I kan se, så er der stadig masser af lava tilbage. Der er masser at tage fra. Nej. Nå, men jeg tror bare, jeg skal have brændt det sidste netherbrick her, og så se, hvor meget vi har tilbage, når det hele er færdigt. Så lad os se, om vi kan overleve den her ghast, indtil vi er færdige. Det håber jeg i hvert fald. Halløj, lille fætter. Skal du med herop til mig, hva'? Ja, kom. Kom du herop. Kom. Den her lille fætter, han har svømmet hele vejen over søen, bare lige for at sige hej til mig og mit sværd. Nej, jeg har knockback. Wow. Den der vej. Ej, forkert vej. Den der. Shit, det var tæt på. Måske skal vi lige passe lidt på her. Det vil nok være en smart idé. Og så lige flæk den anden vej. Den der vej. Den der vej. Og den der vej. De er de harmløse, tror jeg nok. Det er jeg ret sikker på. Er de harmløse? Ja, de er harmløse. Okay. Nej, de er. De er ikke harmløse. Og jeg fik ikke en eneste magma cream. Okay. Det er bare ikke i orden. Det kan de ikke være bekendt. Snøft. Snøft. Okay, det sidste netherbrick, jeg havde, det er nu fyldt på her. Som I kan se her. Og som min inventory. Så det sidste, det er fyldt på. Og jeg tror egentlig bare, at jeg sætter de her lava buckets på. Så de også lige kører. Og så kan jeg stå lidt AFK. Jeg ved ikke helt, hvor lang tid det vil tage med alt det her at køre igennem. Jeg tror måske ikke, det tager så lang tid igen. Nu får vi at se. Jeg stiller mig i hvert fald lige AFK. Og jeg ved ikke helt, jeg tør ikke rigtig bare stille mig, så jeg burer mig lige hurtigt inden. Og det her, det synes jeg, er de eneste blocks, vi har. Jeg tør ikke rigtig at slå om. Jeg var lige ved at slå om. Okay. Sådan der. Så stiller vi os AFK. Okay, jeg har fjernet de fleste furnace, undtagen den her, der mangler lige tre mere. Så vi er ved at være færdige, og jeg ved ikke, om den er meget høj eller meget lav. Jeg har ingen idé. Men for mig er den lidt høj. For jeg er sådan måske lidt lav. Det ved jeg ikke. Jeg har også sat musik på. Hvis I kan høre det. Det ved jeg ikke, hvor den måske er skrevet lidt ned. Det ved jeg ikke. Men den her, den skulle i hvert fald meget gerne være færdig.
Okay, det er vores sidste blok. Det er det, hvad vi har i hvert fald. Og den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Det kan vi heller ikke med den der. Hov. Placerer vi lige igen. Jeg tror heller, at vi må smutte op til overfladen. Det her, det bringer den gamle Minecraft-stemning tilbage. En lille smule måske. Det ved jeg ikke. Men jeg tror bare, vi smutter ovenpå igen. Og så ses vi lige om lidt. Nu håber jeg virkelig, at vi kan finde tilbage. Jeg er nemlig en lille bitte smule lost. Og jeg ved ikke helt, hvor jeg er henne. Så det bliver da spændende at se, om vi kan det. Jeg håber, jeg løber den rigtige vej. Det er det sgu nok ikke. Det ser ikke så rigtigt ud igen. Kan det være heroppe? Det er desværre end hvad jeg havde forestillet mig. Okay, jeg tror lidt at vi er ved at være hjemme igen. Jeg er ret sikker på at det er her. Der er langt ned. Det havde ikke været sjovt at falde derned. Og jeg har lige været inde og tjekke med lydstyrken og sådan noget. Med om det var for høj og sådan noget før. Og det var den en lille bitte smule, så jeg har skruet den lidt ned for jeres skyld. Er det ikke her? Det er da lige her. Det er det jo, det er. Det er det jo, det er. Wow. Men ja, lyden den skulle i hvert fald være fin nok nu. Så vidt jeg ved. Det var smart at putte en kiste lige der. Hov. Der går nogle fedt draghund her. Lad os smutte tilbage til basen og ja. Og få gang i det her. Hvem har gjort det her? Hvilken spacer har gjort det her? Sådan der. Okay, lad os løbe tilbage til basen. Okay, vi er nu tilbage i basen, og skal vi lige optage, mens vi hopper ud over her. Og der kom noget lag. Det var sgu sådan der. Goody. Vi er nu tilbage, og jeg skal lige have sorteret de her ting fra, og så skal vi til at have bygget farmen. Og jeg ved ikke helt, hvor meget episodetid der er tilbage, så jeg tror bare, jeg stopper det her klip her. Okay, jeg har de ting, som vi skal bruge på mig nu. Vi skal bruge netherbrick slab, vi skal bruge dark oak fence, vi skal bruge quartz slabs og glowstone. Men hun er i baggrunden, det må jeg undskylde. Så lad os prøve at se, hvordan vi skal bygge den. Jeg regner med... Wow. Sorry. Lad os bygge den sådan her, tænker jeg. Det er i hvert fald, hvad min idé var. Og så gør vi det, at... lad mig se. Nu skal jeg lige prøve at se, om det her det bliver en god idé. Okay, nu har vi det her. Og på hver anden sætter vi sådan en her. Hele vejen rundt. Sådan der. På hver 1, 2, 3, 4, 5. sætter vi sådan en her. Så det vil sige, at vi springer en over hver gang. Og så sætter vi en op med glowstone på. Tror jeg. Ellers så skal vi gøre sådan her. Og så sætte en op her med glowstone på. Og en op her. Jeg ved ikke helt, hvordan det her det vil se ud. Skal vi lige prøve at gå ned og kigge? Jo. Det ser da okay ud. Tror jeg. Jeg tror lige hurtigt, at vi gør den lidt videre, og så ser vi lige om lidt. Okay, som I nok kan se, så er den her fuldstændig færdig. Eller ikke fuldstændig færdig. Vi mangler i hvert fald nogle lamper rundt omkring, fordi vi har ikke mere glowstone, og det skal vi så ned og have skaffet nu igen. Vi skal ned i nether igen. Og det er egentlig ikke lige det, man mest har lyst til, men det skal vi... Hej. Jo, tak. Jamen, vi kan da også hoppe derned. Men ja, vi skal have noget glowstone, så vi hopper tilbage til nether. En lille ting, vi også skal have gjort, det er, at vi skal have delt den her op i tre, fordi der skal være wheat, carrot og potato. Så det skal deles op i tre, nogenlunde lige store bidder. Det går ikke, eller det går nok, hedder det, hvis der sådan lige er en lille smule forskel og sådan noget. Men i hvert fald nogenlunde lige store bidder, og jeg har kun 8 steak tilbage, så jeg venter egentlig bare lige på, at de her de gror op. Så vi står nok lige AFK i 10 minutter, eller sådan noget lige her. Inden vi løber derned, og
Ja, okay. Mens vi var dernede, eller da vi var dernede, så fik vi 40 af de her glowstone nogen, så de skal til at placeres her. Så ja, det hov, det står forkert. Det kommer nok til at tage en lille smule tid, så jeg cutter lige, og så er vi færdige med det her. Okay, alle lamperne, de er nu blevet sat, og jeg har lavet de her tre indgange, som skal være der. Der skal være, de skal skilles. Hvordan kan man sige det her? De skal sådan have en afdeling til tre forskellige ting. Altså, der skal være tre afdelinger. Så der skal sådan lige sættes. Jeg tror, der skal sættes hegnsen, der går. Ja, det er lidt svært at forklare, men det er i hvert fald noget, som jeg lige gør meget, meget hurtigt. Så vi ses lige efter, jeg lige har delt dem op. Okay, resultatet det er ikke så fedt, som jeg havde troet. Men jeg tror dog, at det bliver fedt, når der kommer diverse. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Men diverse planter og sådan. Planter? Er det virkelig det bedste ord, jeg kan finde? Jeg har virkelig glemt, hvad det hedder. Seeds og sådan noget. Wow, ting jeg ikke kan huske det ord. Nå, men det er også lige meget. Men i hvert fald, så tror jeg, det bliver fedt, når vi får plantet de ting. Og jeg skal lige have sorteret alt det her. Men klokken den er ved at være mange, og jeg skal til at i seng. Så jeg havde lidt håbet på, at jeg kunne have nået det her, inden jeg skulle i seng. Men det kan jeg desværre ikke. Så episoden den bliver lidt senere ude om mandagen, end hvad jeg havde håbet den ville blive. Fordi jeg vil gerne have uploadet den, da jeg kom, altså når jeg kommer hjem i morgen. Men det kan jeg ikke, fordi jeg skal også nå at optage lidt i morgen og sådan noget, før jeg lægger den ud. Så derfor så kommer den ikke ud så hurtigt igen. Men ja, det overlever I vel. Der er lige et chunk, der ikke blev loadet derovre. Det sker ret tit derovre. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men ja. Jeg får lavet det her i morgen i hvert fald. Og så må vi se, hvornår episoden den kommer ud. Woohoo. Og jeg har forresten høstet de her køer, så kan vi endelig komme tilbage til kokød igen. Det var lækkert. Nå, men ja, vi ses i hvert fald, når jeg har fået lavet alt det der derovre i morgen. Ja, vi ses. Så, alle sammen, så er den her farm endelig færdig. Eller, den er ikke helt færdig. Der mangler lige at blive plantet tingene. Og så har jeg faktisk lige opdaget, at jeg også mangler at fjerne en kiste. Så den fjerner vi lige hurtigt. Der mangler faktisk også lige at blive groet noget her. Ved I hvad, det gør jeg nemlig. Eller det skal jeg nok gøre off-cam af det. Fordi den her video, den er ved at være rimelig lang, tror jeg. Så den skal til at afsluttes. Og nu skal jeg lige op her igen. Jeg sorterer dem her bagefter. Åh, vi har mange ting. Det var godt, vi havde plads. Nå, men jeg planter også off-cam. Der er nemlig. Ja, det er også bare noget, som tager lidt tid og sådan. Som der egentlig bare skal gås rundt og hygges lidt med. Så det er også noget, jeg gør off-cam. Og så kan I måske se, der er de her tunneller ind. Og det er egentlig den måde, jeg har tænkt mig, at man skal komme ned til min farm på. Det er igennem de her rør her. De her rør, de mødes. Der er tre af de her gange ind igennem bjerget. De skal så mødes på et punkt. Ups. Bum. De skal så mødes på et punkt, hvor der er et kæmpe storage system til alt det her. Og så skal der være en elevator op til toppen på en eller anden måde. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg vil bygge den der elevator. Jeg er ikke så god til redstone og sådan noget. Men det skal vi nok have fundet ud af, hvordan vi gør. Så ja, det er et lille fremtidigt projekt med storage rum og en lille elevator op til toppen, hvor der måske står et lille lille rum her, som man kan gå ud af. Så det bliver da et spændende projekt at skulle arbejde med det. Men udover det, så tror jeg, at den her video den er færdig. Jeg tror altså lige, jeg ordner det der, inden jeg glemmer det. Det er måske en lille lille god idé. Så den får jeg lige ordnet. Vi har jeg har faktisk brugt halvanden diamond hoe til at pløje hele den her mark, eller de her tre marker hernede. Så det er ret meget, må man sige. Hvor meget er der på en? Der er 1561. Og det er altså halvanden hoe næsten, der er blevet brugt. Så det er rimelig meget, jeg har fået pløjet her. Og det tog altså også en del tid. Ikke mindst at få sådan pløjet det hele, men også at sætte dem her. Det var altså også en a pain in the ass. Så ja. Vi har fået det ordnet nu, og det ser jo fint nok ud. Jeg glæder mig bare til at komme i gang med at bruge den.
Men skal vi gå op på toppen og afslutte episoden? Det synes jeg næsten, vi skal. Så vi hopper lige hurtigt herop. Vi vender os om. Vi står med en bøf i hånden. Og vi tager F1. Og vi tager Cinematic View. Og så siger vi tak, fordi at I alle sammen har set med. Det har været hyggeligt at lave den her episode. Det er hyggeligt at vende tilbage til Cash Pie og spille noget mere herinde. Efter en lille kort pause. Som jeg fortalte i starten. Men ja, som sagt, tak fordi at I alle sammen har set med. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Vi ses.